Fortæl om den seneste U13-kamp, som I spillede. Den seneste U13-kamp, den var jo helt klart præget af, at vi havde spillet mod dem før, og vi udmærket godt vidste, hvad de kom med, og det var jo vores rivaler oppe i Kronborg. Og de fik ikke et ben til jorden ret hurtigt. De kom ud med stort set det samme som sidste gang, og de justeringer havde vi lavet, så de mødte ikke rigtig med noget nyt. Så det var en relativt nem overkommende kamp, hvor vi fik en masse non-starter ind, som fik en masse spilletid. Så alle på U13-holdet fik lov at spille den dag, så det var en god dag. Er der tilpas dybde til, at der er backups på alle positioner på holdet? Ja, så i øjeblikket kører vi jo med en depth chart på defense, hvor vi har 3 til 4 spillere på hver position faktisk. Så vi har jo lige rundet 26 registrerede spillere på U13-holdet i øjeblikket. Og det vil sige, at vi ser Towers starting quarterback de næste 25 år i denne side på U13-holdet? Det håber vi da meget, ja.